Når du skal rengøre dit spejl på dit badeværelse, du kan se, der kommer alt det her skidt her. Det ser ikke så godt ud. Det er fra vand og sådan noget som tandpasta, der kommer. Jeg ved ikke, muligt at se lige hernede omkring. Så er det vigtigt, at du får tørret det af, så det ser bedre ud. Det gør du ved at tage en glasrens og køre på. Og lade det sidde i et par minutter. Og så kommer vi tilbage til det, når det er sat sig. Så det her, der bruger vi bare en ganske normal glasrens. Det kan du få i næsten alle butikker. Det er ligegyldigt, hvad det er, bare det glasrens. Når nu vores ting har sat sig her, så tager du din klud. Det er et viskestykke, men vi kan tage højt. Og kører det ud. Sørg for, når du gør det, at du tager i cirkulære motioner for at få knuppet noget af alt skidtet ud. Og få alt støvet hernede i bunden, og så kan samle det op bagefter. Så har du så succesfuldt fået renset dit spejl, som du kan se, men der er skidt. Det er bare glat.